Eftermiddagskamp i Premier League på White Hart Lane, hvor Tottenham har besøg af Aston Villa. Vi skal spille på kampen. Lad os begynde hos dig, Per. Hvad siger du? Jeg siger, at jeg har kigget på statistikken, og statistikken den siger, at der er næsten altid garanti for mange mål, når Tottenham de går på banen. Så mindst 2,5, over 2,5 scoring. Det er fint for mig. Jeg tror, at Tottenham vinder kampen, men jeg tror også, at de så mange gange før i denne sæson gør det sådan med lidt møje og besvær. Jeg tror, at de vinder med præcis en enkelt scoring over Aston Villa. Ja, jeg er fuldstændig enig faktisk på mange måder. Jeg ved godt, at Tottenham spillede uafgjort i sidste kamp mod Burnley, der var 0-0, men det var første gang i 8 kampe, at de ikke indkasserede mål. De indkasserer altid mål, Tottenham. Aston Villa har et godt angreb, og Aston Villa indkasserer også mål nu, så jeg vil sige, at begge hold scorer. Budene her for os er så, når Tottenham har besøg af Aston Villa i Premier League. Find alle spilmuligheder på kampen inde på unibet.dk.